Antibiotika er medicin, der bruges til at behandle sygdomme, der skyldes bakterier. Forbruget af antibiotika er stigende, og dermed øges risikoen for, at bakterier udvikler resistens. Det er et problem, fordi nogle sygdomme bliver svære at behandle. Se her, hvordan du bruger antibiotika korrekt. Når du er syg med feber, hoste og ondt i halsen, skal du sjældent have antibiotika. Din sygdom kan skyldes virus eller bakterier. Hvis du har en forkølelsesvirus, skal du ikke have antibiotika. Det hjælper ikke. Hvis din sygdom skyldes bakterier, som f.eks. lungebetændelse eller halsbetændelse, kan antibiotika hjælpe dig. Det er din læge, der afgør, om du skal have antibiotika eller ej. Du må aldrig dele antibiotika med andre. For det første kan den anden få en allergisk reaktion, hvis han ikke kan tåle din medicin. For det andet er det slet ikke sikkert, at medicinen virker på din vens sygdom. For det tredje kan forkert brug af antibiotika være med til at udvikle resistente bakterier. Husk derfor aldrig at dele din antibiotika med andre. Er du i tvivl om din medicin, så spørg på apoteket eller kontakt os på kontakt